Ret dig op, Regina. Godt, Regina. Godt tænkt. Ikke sige noget, Regina. Løb, Regina. Løb. Super! Go, Hector. Rigtig, Regina. Bare fortsæt, fortsæt, fortsæt. Jeg har ham selv finde. Ja. Ja, hun får berøringsfejl. Men det var fair nok, Kinder. Det er sådan godt tung, han er. Ej, hvor er en dyr, den her mand. Følg ham til dørs, følg ham til dørs. Løb frem, løb frem, løb frem. Løb, Regina.